hvis vi skal blive verdensmester på de her nye OL-distancer, så bliver jeg nødt til at bygge min krop om fra at være 1000 meter over til at være 500 meter over. Simon Schultz Jensen, 22 år, professionel kajakroer. Jeg næsten læner dig lidt, og så trækker jeg ned, ikke? Okay. Den her ombygning kræver en helt anden form for dedikation i styrkelokalet, end det har gjort tidligere. Jensen er Morten Gravesen of Denmark! Det var første gang i min karriere, at jeg havde været så målrettet mod én ting og én ting alene. Jeg havde tænkt på det løb hver eneste dag, jeg stod op og satte mig ud i kajakken og trænede, havde jeg tænkt på det løb. Og så gjorde vi det. Og jeg fik lige pludselig en bekræftelse af, at hvis man går efter det, hvis man satser det hele, så kommer du tættere på, og så kan du opnå din drøm. .500 meter er mere eksplosion. Det er mere maksimal styrke. Det er højere tempo. Daniel og jeg fra Team Danmark gik ind med en meget videnskabelig tilgang og sagde, hvordan får vi så meget muskelmasse på så hurtigt som muligt. Jeg er gået fra styrketræning 3 gange om ugen til styrketræning 6 gange om ugen. Gennemsnittet er jeg forbedret mig mellem 10-15% på samtlige styrketests overall. Det skulle også gøres på en måde, sådan så at jeg gik på kompromis med min performance i kajakken. Jeg er optimistisk, men også realistisk. Og jeg forstår, at det tager tid at bygge dig selv om til at blive verdensmester på en distance, du ikke har satset på tidligere. Så jeg tror på metal til Paris. OL i Paris i 2024.